Så der er mange ting, Carlos, du har med her, Mikko. Vi står bare lige og nemmer det. Ja. Super spidskålen der. Du vil gerne, at vi starter med... Jeg tænker, vi starter med marinaden. Yes. Ja. Så skal jeg salte lidt af kambus her først? Ja, ja, lidt salt. Så en lille pre-salting af dem, og så... Hvordan, der må du heller komme den skal ned i, for du får tingene ned i den rigtige rækkefølge. Ja, ja. Eller det rigtige mængder, tænker jeg. Ja. Skal vi have en øl til den der, der går det? Skal vi bare tænker, vi bare hælder herfra. Okay. Og så... Ja. Så fortæller lige om den her. Den er jo så lidt sjov at se. Super. Til folk. Og hvordan det bliver til den. Mhm. Kan vi smage det til, og så kan vi lave det. Og så fortælle folk, at det ikke behøver at spise i lang tid. Altså, at trække i lang tid. Ja, jeg er super glad for, at jeg skal være kokkeløb i dag. Nå, hej med jer derude. Vi starter i dag på latinamerikansk tid. 5 minutter efter klokken 4, og det er ikke tilfældigt, fordi vi har, jeg har besøg i dag, nemlig min gamle ven, Carlos Ponte. En super, super dygtig kok, som jeg har haft fornøjelsen af på mig at stille tilbage i tidernes morgen. Så har han været køkkenchef på Nam Nam, den nu desværre hedengangende restaurant på Vesterbrogade. Startede sin egen restaurant, Taller, og dernæst PMY, to anmelderroste restauranter, som excellerede i det latinamerikanske køkken. Carlos er fra Venezuela, har været i Danmark i 9 år, og som mange andre, desværre enormt dygtige, ressourcestærke kokke i den her tid, så går Carlos rundt derhjemme som en løve i et bur og savner nogen at kunne lave mad for. Og samtidig er der mange af jer derude, der har spurgt, om ikke man kunne få lov til at smage noget af den her mad, vi viser på livestreamene, uden at man selv skal gå ud og købe alle de ting der. Og da vi samtidig startede de her måltidskasser midt i corona, så har vi ligesom forsøgt at binde tingene sammen. Ja. Så dels har Carlos, har vi givet ham en plads i måltidskassen, så han kan lave sin egen mad dernede. Så kommer Carlos ud på Meyers Deli om 14 dage i weekenden og laver mad live, varm mad, som man kan få direkte i favnen. Og så er det også en måde for dig at tjene skilling på. Ja, ja, det er jo fantastisk at kunne lave noget mad, når man har ikke været i gang i næsten et par måneder nu. Og så det er altid sjovt at lave altid igen med Maja, så jeg som den min hjem i køkken i Danmark, så ja, mange ting har jeg lært her. Og skal du tilbage? Ja. Så nu skal jeg lære dig en par ting i dag, har jeg glæder mig vildt meget til at lære et par ting her. I forhold til de livestreams, jeg har lavet, så er der jo relativt mange ingredienser på bordet, så ja, man kan godt miste overblikket en lille smule. Men Carlos, kan du ikke prøve at tage os igennem cevichen til at starte? Jeg lavede faktisk ceviche forleden dag. En super simpel ceviche med nordiske ingredienser. Gran, peberrod, cideredike. Jeg tror kun, der var 7 eller sådan noget. Måske 8. Måske 9 ingredienser i. Her er det kun i marinaden. Kun i marinaden. Ja. Så hvad skal det i marinaden? Ja, så marinaden, det som det hedder leche de tigre. Leche de tigre er som tigermælk. Og derfor det er ret stærk, og det giver, det med snakker det her, som det giver både styrke og har det der spiciness. Folk tror, at det er kun lime og chili, eller det er som den mest normale tanke, men det er faktisk en masse grøntsager og faktisk en lille smule fisk ind i marinade, som er sjovt at se. Men vi laver her hvor meget, en halv liter cirka. Ja, vi prøver at lave cirka det kommer ud af cirka en halv liter. Og vi starter med og det passer til hvor mange personer? 6. Ja, så 6-8. 6-8 personer, 8 personer vil jeg sige. Ja. Det er sagt det en god portion. Ja, men så vi skal ordne lidt nogle grønt vi har noget. Jeg kan sagtens ordne noget, jeg er jo kokkeløb i dag jo. Det er det. Noget ingefær, der skal billes. Yes. Den her rocotto chili, den er stærk. Den skal I bruge, så det giver noget kick til det. Jeg kan godt huske, du på en anden namn, det var det nogle svedeture, du fik der. Jeg har det sådan med chili, at jeg ved ikke, om det er en allergi, men hvis jeg spiser bare middelstærk mad, så kampsveder jeg. Så det vi taler om, det er altså deciliter. Ja, ja, ja. Det kan vi godt huske, hver gang det var en smagning på mad, så... Så du er sjov at sige. Jeg kan godt lide det. Ja, du kan lide det, men... Ja. Jeg elsker, når maden ligger derude, hvor det gør så ondt, så man ikke kan sidde stille på stolen, og man alligevel føler den der sindssyge velsmag der, ikke? Så ja. Bare sådan et stykke her? Ja. Og så ser jeg en fed hvedeløg. Så vi skal nok sætte opskrifter efter, så man kan følge med. Og så på hvad det hedder... På Majas Facebook, og vi også følge det på din egen, jo. Ja, på de forskellige sociale, så... Og så lidt ingefær. Hvor meget chili vil du have i der?
Bare en kvart af det der, for det, den er rimelig stærk. Og ikke kerner, vel? Ikke kerner. Og lidt koriander. Rigtig, må jeg lige klyre dig? Ja. Og koriander, vi bruger det hele. Super dejlig måde at få stilken brugt på os, ikke? Præcis. Så er det noget fiskefond. Bare en helt løs fiskefond. Hvor meget vil du have i? Bare 100 gram. Et par 100 gram? Ja. Skal vi lige tælle til det? Ja, det vil sige det. 100 gram? Yes. 200 gram, ikke? Ja, næsten 170. 170, okay, vi giver lige 30 gram mere. Sådan. Perfekt. Så er det lime. Vi har ikke så, vi har presset noget i forvejen. Det er jo en halv liter. Igen, det kommer jo opskrift efter. Så. Der er gode mængde lime der, hva'? Ja. Ja. Og du bruger ikke skallen, vel? Nej, det bruger jeg ikke. Nej. Så har vi en sjov chili her. Amarillo. Eller amarillo i den hårde forme. I Sydamerika vi har mange gange navne til chili, når de er friske og når de er tørre. Så ændrer det navn. Så den, der hedder amarillo som frisk, det hedder mirasol som soltørret. Og for at lave det her puré, det er bare kogende vand, og så efter piller vi kerner ud, og så blende. Og så bliver det det her. Jeg synes, prøv at se den farve her. Ja, det er så flot en farve, ja. Og da jeg lige smagte på den før, så er det også helt vildt det er så aromatisk, syrlig, ja, den er super aromatisk, ja. Jo, den er også frugtig. Ja, det er så, derfor man prøver at bruge lidt af den der rocotto for at give noget kick, fordi den er ikke så super spicy, den er, men det kan vi godt give en god... Det er super aromatisk. Ja. Hvor meget vil du have i det? Bare 3 gode skefulde til at starte med, så kan vi smage til efter. Super. Og så nu er det noget, der er jo det er nyt for mange. Det er fisk. Fisk kommer ind i marinade. Det giver både smagen, selvfølgelig, og kollagen fra fisk. Og derfor faktisk, jeg elsker med torsk, for det har så meget. Det giver som det der cremede konsistens. Det vigtige er, når man blander det, jeg plejer at smide en par isterning ind i, for det ellers med blanding, så kan det blive varmt. Og så kan det smage som tilberedet. Det stykker? Ja. Det er lige til at holde det koldt. Og så lidt salt selvfølgelig. Og du bruger ikke noget sukker i den her? Jeg bruger noget sukker, fordi... Det vil jeg også gøre med alt det lime der. Jeg kan huske noget, jeg kan huske meget, da jeg startede at lave mad her i Danmark, var hver gang du sendte en e-mail om, husk sursødebalance. Og det er faktisk meget sjovt, for den giver noget andet. Altså, man plejer ikke at bruge sukker i Sydamerika, men man får bare meget mere. Og jeg tror, den fylder med en anden rundhed, ikke? Men det er balance, fordi den skal også ned og koge fisken. Ja, præcis. Så jeg, en god skefuld er i hvert fald... Ja. Ikke noget olie? Nej, ikke noget olie. Det kan man også bruge i lægge til ikke? Ja, jeg har lavet lidt pulløg olie, bare blandet pulløg med olie, så vi kan bare lægge på toppen efter. Så altså en syrlig dressing, hvor lime brager igennem, og så dressingen, eller syren, er tæmmet en lille bitte smule med sukker. Og som Carlos også siger, så kan man godt vælge at komme en lille bitte smule af en god olie i, for lige at runde af, inden den brager ned og jo nærmest koger fisken. Ja. Skal jeg bare se? Ja, bare få den. Lidt mere af den gule chili, og lidt mere sukker måske. Ja, helt sikkert. Ja. Den byder godt. Ja. Jeg er ikke mere den røde, vel? Ja, ved du hvad? Jeg tænkte nok, det var noget, der manglede. Bladcelleri. Den er god, den giver altid noget kant. Og man skal jo huske, det er jo ikke en smoothie, altså når man smager den, det skal man huske. Det er jo ikke sådan en smoothie, hvor man skovler et helt glas ind i svælget, og så drikker det som en sundhedsdrik. Det er jo noget, der skal... Det gør man det om morgen i Peru. Det mener du ikke? Ja. Det mener du ikke? Ja, de gamle, det går til baren, ligesom her kan man få en snap, så får du bare en glas leche de tigre, og det kan jeg godt se. Og det er ikke gårdsdagens saft, der har ligget med grøntsager og fisk, det er den helt rå frisk? Det er den helt rå frisk. Er det rigtigt? Ja. Men hvor meget får man så? Man får en glas, og sådan. Er det rigtigt? Ja, det får man som til morgenmad. Boom, så er du i gang. Ja, ja, så helt frisk. Det er seriøst.
Men det tager lidt brøden af min pointe. For min pointe var ligesom den, at da man ikke drikker det, så skal der være fuld knald på, fordi det bliver blandet med grøntsager og med fisk bagefter, som suger både syren og det stærke og salten til sig. Jeg glemmer at komme salt i, faktisk. Ja, lidt salt. Men den bladcelleri har jeg givet allerede. Er det sødme nok? Ja. Sødme nok? Altid få lidt mere. Er du sikker? Ja, faktisk. Og så tørrer vi der. Så tørrer vi der, ikke? Det er gode spicy. Jeg sveder under huden allerede. Det starter altid i hovedet på en eller anden måde. Ja, det er. Jeg kan... Det er bare, det er ret sjovt, når du spiser chili, men det er mange, der har det sådan, så okay. Skal bare sigte mere for det, hvis det er nogen store klumper af fisk, eller en masse, men man behøver ikke. Det er sådan nogle... En fin sigte, vi har fået fat i her. Ja. Så har du lige bagtiden at ske. Yes. Det var stå i hvert fald. Ja. Kan du drikke det der? Jeg kan drikke det til formand. Er det okay, at jeg lige kommer lidt vodka i, og det er lige stå i? Sådan. Skal jeg bare stille her. Fint. Så, hvad skal jeg så gøre? Så skal vi bare samle det. Hvis du ordner karmusling og salter den lidt. Yes. Udover det, så har jeg en majs, som jeg spiser meget i Peru, der hedder chulpi. Som er bare dyrt stegt, så har lidt af en popcornsmagen. Det er meget godt, det har som noget fedme og noget sødme til ceviche, som er altid godt. Og så noget friteret capers. Hvor små stykker vil du have skåret dem i? Jeg tænker i quarts, så man får nogle gode chunks. Og så med ceviche, det er sådan noget, mange folk spørger mig altid, hvor lang tid skal det stå og trække. Og det er to former for ceviche, det er noget, man hedder carretillero, hvor det står og trækker i lang tid. Og det er så den helt friske, hvor man ligger rå fisk, eller gammusling på det her gang. Og så bare marineret på toppen og spise med det samme. Så det er ikke noget at tilberede fisk, det er mere som med en mix af begge smag. Fint. Sådan der. Super. Og så skal jeg bare lægge i bunden af tallerkenerne. Augusta, kan du give mig et lille viskestykke? Jeg ændrer bare to. Det er voldsomt, at det er to tallerkener. Skal vi... Ja, to. Jeg ændrer der måske bare... Ja, så gemmer vi lidt til senere. Det er rigtig fint, det der. Det er så fint. Tak, skat. Yes. Så hvis vi skærer det her tomater på det her måde... Så laver jeg avocado. Det giver også noget fedme. Det er meget sjovt at have noget fedme til ting, der er så syrlige. Og... Men det er også ret almindeligt i ceviche, ikke? Ja. Med avocado. Ja, avocado. Den her majs, der hedder chulpi. Og faktisk bruger man i Peru rigtig meget sødkartoffel. Som cocktail-sødkartoffel. Så jeg prøver at lave sådan nogle terning. Man kan lave enten man kan lave en creme af avocado, men... Jeg vil lave her nogle terninger, sådan. Er der nogen, der kommer mayonnaise i os i anretningen? Ja, det er det almindeligt, eller er det sådan noget europæisk fænomen? Jeg tror, det er et europæisk fænomen, men det smager virkelig godt faktisk med mayonnaise. Det her som emulgerer på en meget sjov måde. Så, lige nogle stykker. Sådan. Bare dækkes med marineret. Okay, jeg lige tager et par tomater til, Carlos. Så der jeg dækker. Kan der koriander på også til sidst? Ja, til sidst er noget frisk koriander, altid giver som det er som en must også i ceviche.
Jeg har lavet noget purløg over lige for det. Jeg har så lidt den der løgsmag. Jeg har bare blandet noget purløg med olie. Næsten en halv og inddelt det for, som bliver lidt varme i dag. Så der kommer olien på, det er? Ja. Har det smukt også, hva'? Gode detaljer, Carlos. Er det? Jeg har lært noget fra han der, Claus der. Hvad? Hvad er det noget, der sidder fast? og så her er det noget korianderskød, men jeg kan også bruge noget store, men jeg har nogle her der. Så lidt majs, vi har noget sødme, og ristet smag. Og så her er det noget, jeg fik fra en kammer, Diego i Peru. Han bruger noget capers. Det er også lidt noget europæisk, men det passer virkelig godt. Og som bare dybstegt. Men i virkeligheden kan alt sprød jo være godt på, ikke? Sprød quinoa, sprød boghvede, selv... Især hvis jeg er dybstegt, for det så har også noget fedme samme med det. Sådan. Sådan der. Det er smuk ret. Ja. Er det rigtigt? Fedt. Super. Det var ligesom det. Det var ceviche. Skal jeg lige sørge for, der er gang i grillen op til dig herovre? Ja. Så skal vi lave asado. Skal vi smage ceviche med det samme? Det er også meget godt, så det ikke trækker for langt. Lad os gøre det. Smager godt nok. Den ristede smag fra majs, det er meget sjovt i det. Smager godt, hva'? Super frisk, hva'? Og så i Peru ligger det altid en lille stykke kogte sødekartofler ved siden af. Det synes jeg også er ret sjovt, for det er så sådan, det skærer igennem som sted. Det er jo godt nok blevet ikke. Ja, ja. Men er der noget, man ikke... Altså, kunne man godt komme... kunne man have en råløg, kunne man have spidskål, kunne man have peberfrugt? Peberfrugt kan man sagt. Og råløg, det er meget normalt at bruge. Tyndskiver. Råløg. Men du finder på gaden. Normalt er bare et stykke hvide fisk, lime, chili og grøntsager som blandet. Og så meget tyndskåret råløg. Det er som en helt klassisk gadeservice i Peru. Så. Men man kan komme fennikel og glaskål og spidskål og den type ting i der. Har du ud den, vi havde på Nam Nam? Vi brugte masse fennikel. Det gav også rigtig god balance. Og den er god. Det er igen der sprødhed der, ikke? Den er god til at tage mig i den også, ikke? Så. Og så kartofler, søde kartofler, som hele stykker. Ja, så nogle hele stykker er godt til søde kartofler. Okay. Mm. Der er godt med chili også. Ja, uden at være for voldsom, mand. Du sveder lidt allerede, men... Hvad kan jeg gøre på kødet? Skal vi lige forklare, hvad du har gang i? Ja, asado det er så meget hjemmeret i Venezuela. Asado det er en braseret eller en grillet kød. Jeg bruger 20 kam. Det her hedder asado negro. Eller sort asado, og det er fordi man karamelliserer kød, og det er en meget sjov teknik. Men du her har du så rå tykkam? Det er rå tykkam, som jeg har marineret allerede i en lille døgn med noget porre, friske lavbærblade og lidt grønt peber, løg, hvide løg, og så bruger jeg det her chili. Den er mexicansk, vi har en anden i Venezuela, men jeg blev ret glad for det her, det hedder ancho. Der er som en syde med duft aroma i det. Så den bløder du også ud? Ja. Og piller? Ja, præcis. Og blander det sammen med noget øl, mørk øl og lidt rødvin. Og det har det bare stået natten over i den. Og det der den sjove teknik, inden vi braserer det, så dækker vi det med meget mørk sukker. Enten kan det være muscovado, eller brunfarin, eller paneller i Sydamerika. Og man karamelliserer det helt sort. Og så hælder med marinader, og så står det bare og hyser ind. Okay. Så jeg kan lige vise den der teknik og hvordan man griller det. Jeg har noget der har været stående. Så har jeg lavet en mousse af yuca eller cassava røde. Det er vores hovedråvarer i Venezuela. Cassava. Ja. Er det cassava? Ja. Den den sidder i vores hud. Det her er en cassava faktisk, hvis du skærer det igennem. Sådan. Så det er en rød. Ja. Wow, er det det? Ja. Og det betyder rigtig meget for os i Venezuela. Det er som for vores indianer, de mener, at vi mennesker, vi kommer fra cassava. Så det er som
Den er højere, ja. Den er højere end mennesket. Ja, præcis. Og det er rigtig vigtigt. Tilbyder man, holder man fester for kasavuerne, eller? Det er kun damer, der arbejder med det. Kun kvinder, for det kvinder er jo i deres samfund, er jo, eller i alle samfund, det er jo stærkere, det er jo klogere. Og så det er dem, der skal søge for arbejde. Og de laver nogle specielle dyrelyde, når de skal trække det ud fra jord, så jord ikke tænker, at det er en menneske, der laver det, men det er nogle dyr, det er en helt filosofi. Et ritual omkring ja. Høsten. Ja. Så det er super, super. Man danser super, ikke og du, synger. Du sveder allerede. Ja, det er men den er, men det er også giftigt. Vi har to slags. Vi har den hvide og den gul. Det har indholdet cyanid, og den er, ja, i store mængder kan man dø af det. Man kan få en ordentlig tur, hvis man spiser det rå. Ordentlig tur, altså tynd mave. Ja, men så snart man tilbereder, så er det ikke nogen problem. Og det er bare altså, skal folk, hvis folk møder sådan en hos en grønthandler i København, eller hvor de ja, bor, ja. Skal de så være bange? Eller? Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Altså, det er jo bare sådan, det er heller ikke sjov til det mave at spise hårde kartofler. Vel? Men så hvis man koger den? Hvis man koger den, så er det helt fint. Så er der ingen problem? Ingen problem. Og det er skal man koge den ligesom kartofler? Ja, ligesom kartofler. Bare til al dente. Er det den her? Ja, det her er kogt allerede. Og det, jeg elsker med kassar, det har som lidt den søde med kastanjesmagen. Minder faktisk både om kastanje og kartoffel, ja, præcis. Og derfor jeg tænkte, at det kunne være ret sjovt at lave en kompot med jordskog. Det kunne også være sindssygt godt i cevichen, kunne det ikke det? Ja. Det minder om ja. Kammus, ja, ikke også faktisk? Ja, det er den der sødme. Sådan lidt smule chewy også, ikke? Så jeg laver som en mus af det, og så nogle stykker bagt til jordskog. En mus eller en mos? Ja, som lidt en kompot-agtig. Så noget, der er vigtigt med yucca, at den skal se sådan ud. Den skal være helt hvidt. Og så kan man, fordi jeg har skært, præcis. Kan du se, det her har nogle sorte linjer, den er allerede dårlig. Og det er ikke bare fordi, du har haft den liggende skåret? Nej, den oxiderer ikke, når det står ud. Det var det en, jeg har skåret tidligere, og kunne jeg sige, det var der, så havde jeg gemt det, som man kunne sige, hvordan, sådan skal man ikke bruge det. Så hvad sker der så, hvis man bruger det? Nej. Det er ikke fordi du får ordentligt mave, men det smager ikke godt. Okay. Det smager som noget syrlighed. Er det rigtigt? Ja. Så det skal bare ud i skraldespanden, ud i kompostbunken? Ja, altså det er en kompost. Det er lidt sætset, for man kan jo slet ikke se det ud, men det er så hårdt. Går man tilbage og bytter det, eller hvad gør man? Ja, det plejer jeg at gøre. Ja. I Venezuela er det nemmere at sige det, fordi det er som, ja, det er jo helt frisk hele tiden, så det er meget sjældent, man får en. Når man biler det, så er det en teknik, der er ret sjov. Man skal være meget forsigtig med teknikken, men det er for det skal med en tynd skaller, du smadrer. Ja, det kan du også sige. Så, det er nærmest bark jo. Ja, så laver man sådan, og så kan man gå lidt ind i med kniven, og så trækker man. Det kan jeg jo gøre, Carlos, det der. Selvom jeg ikke har prøvet det før, jeg kan passe lidt på jo. Ja, det jeg har, nogle gange har jeg brugt en viskestykke her, fordi hvis man går... Jeg gør det bare langsomt, fordi jeg har ikke travlt jo. Skal du forklare nogle andre ting imens? Jeg skal ikke bare krille lidt det her kød? Jo. Skal du vise den? Og så tænker jeg, om du kunne være sjov, hvis du lige jammer en frisk salat, fordi kød har så meget søde med smagen og fede med fra puré. Kan jeg prøve at starte på noget spidskålsalat? Ja. Fint. Det er ligesom bark, det her, Carlos. Det føles som bark på et ja. Træ. Ja. Ja, fuldstændig. Det er meget ærgerligt, at man ikke kan spise skal, for det er ret flot. Det ligner en suktræet, men... Hvor kan yucca vokse i Danmark? Jeg har ikke prøvet det. Måske skal vi ligge inde herude, men det jeg tror ikke, for det er ret varmt jord. Det er varmere. Ja, okay. Ja. Så. Kan jeg fylde de to for dig, så man ved, kan jeg lige se mad her måske? Nej. Skal du have den herovre? Vil du have den herovre? Yes. Og det er okay med varme, du vil ikke have mere kval på derovre? Jeg prøver at skrue op nu, mens... Perfekt. Så bare masse af det her sukker. Det er lige for sådan, du gør. Kommer bare det ovenpå der? Ja. Du kan skål til det, Carlos. Ja. Det synes jeg nemmere. Jeg har bændt det i dag. Nemmere, ikke? Lidt, ja. Er det stor nok? Jo, det tror jeg. Jeg kan lige smule det lidt. Ja.
Oh, jo, det får noget lidt brænket karamelsmagen i dag, men det er lidt, lidt pudsel med det her teknik. Så godt med sukker på toppen. Så skal jeg bare lade det stå der. Lidt, så du får lidt karamel. Det skal jeg nok vise efter. Skal jeg hjælpe dig med noget fra salat, eller er du det skal gang? Nok, jeg kører bare på. Du kan bare sige, når du er klar, Carl, og så... Perfekt. Puréen, det jeg har lavet med puré, jeg har lavet bare som en almindelig kartoffelmos. Men så har jeg bagt nogle jordskokker og lagt det ind i det. Men så synes det passer meget godt begge smag. Det kommer også i madkassen. Carlos, der er en Helena, der spørger om, hvad var det, der kom ned i en hvide skål? Var det muscovado-sukker? Ja, var muscovado-sukker. I Venezuela bruger vi en, der hedder panela, som er den første skridt i sukkerlavning, som er helt hård sukker. Man kan også bruge bare almindelige brun sukker eller sukker derhjemme. Men jo mørkere og jo mere hård smagen fra sukkerrør man får, så bliver sådan lidt mere dyb i dag. Og så har jeg bare dækket det sådan. Ja, og så skal det stå her og starte for starte at blive til karamel. Og gerne må godt blive lidt ekstra, og så uden at det brænder på, men det må godt få lidt karamel. Brændte karamel smagen i det. Carl, kan man bruge brun farin, hvis man ikke lige har muscovado i køkkenet? Sagtens. Altså man kunne også bruge helt almindelig sukker. Det er bare som afhæng. Det svinger lidt den forskellige smagens nuancer, der kommer ud af det. Det er klart, ja. Og så marineren, den bruger jeg efter til at brasere kød i det. Så det er heller... Du klar over, det var der mest varme på, det var du det over til højre. Er det herovre? Ja. Du kan også lige få dem her op, så kan du få endnu mere varme på. Sådan. Det skal det bare stå der. Men det starter for allerede masse far. Men jo klart, efter jeg skal komme med marinade, så skal det bare stå og købe sig i nogle timer, så det kan næsten ikke få for meget. Her kan man sige... Vi gælder det asaonero, for det får den der meget mørk, næsten sort overflade i kødet. Er der salt og peber på kødet? Ind i marinaden er det. Og jeg skal nok vise, når det kommer opskrift, hvor meget salt er det. For det står så trækker ind i kødet i 18 år. Og så lidt ekstra, når man skal spise. Det kød der, det har du, det er råt kød endnu, ikke? Ja. Ja, og så har jeg den anden, der har lige stået her og købt sig, men indtil nu har der været i hvert fald en par timer, men så 20 kamp, 3-4 timer, natten over, hvis det kan gå rigtig langsomt. Nu er jeg lige røget over på salaten, altså hvad siger du, det kød du har på grillen nu, det er råt. Det er råt. Så er det ikke svært at tilberede, så ikke det brænder? Nej, det er som ideelt, det skal brænde lidt, det her karamel. Det skal få lidt det der brændkede smag. For det, så kommer det efter i en fede med marineren. Så skal jeg bare brasseres. Okay, og hvad betyder marinaden i? Det er den der peber, øl, grønpeber, øl, porre, en lille smule chili. Ja, præcis. Så du bruger den igen, eller hvad? Ja, okay. Jeg bruger det altid til at lave sovs. Jeg har noget kød klar, og faktisk puré også, så... Og så faktisk fandt jeg noget ramsløg. Det kunne være meget sjovt at græde på det. For at lægge på toppen. Ja, det er lækkert, ja. Ja. Det er nu, der skal bruges her. Kan jeg tage nogle af cashewnødderne til salaten? Ja, gerne. Cashewnødder er også ret sjov i Venezuela. Det hedder Merey. Når de rister det ude i Amazonas, de bruger som nogle lange stang. Fordi den høj, der kommer ud af, når de rister det, mener de der indianer, at det laver folk blind. Så de bruger sådan nogle lange stang og arbejder langt fra. Er det rigtigt? Er det der sjov tanke? Er der ikke nogen, der har taget chancen og prøvet? Jo, jeg ikke. Helt sikkert. Måske det var den første, der prøvede det, så skulle de andre. Jeg har lidt chiliolie, jeg har lavet med samme chili som fra marinaden. Og noget eddike, hvis du skal bruge til salat.
brugt de salater i Venezuela? Faktisk ikke. Jeg blev ret glad for, at I gør det, så det har jeg lært også her. Men jeg spurgte mig nogle gange, som mango kunne man godt finde på, selvfølgelig. Ja, kunne man ikke det? Ja, men det er ikke så normalt at bruge frugt i salat. Det er jo ærgerligt, fordi vi har en del frugter. Så grøn og dejlig. Violet spidskål. Så kommer jeg lige cashewnødder ned. Så skal jeg bruge et par pærer her, faktisk. Du skal ikke bruge dem til det kød, vel? Nej. Jeg glæder mig vildt meget til at smage det kød der, Carlos. Ja, den er en sjov en. Jeg har lagt i marinade en del eddike, for det gør man ikke i Venezuela, men det er ret sødt med Venezuela, men igen. Sur-sød balance, siger jeg. Er det typisk, at venezuelansk mad indeholder sukker? Ja, det er det. Ret meget, faktisk. Vi smager meget til med sukker, hvilken er jeg også rigtig glad for. Men nogle gange så mangler lidt friskhed i det, så jeg synes, jeg sjov med noget eddike. Er der en stor indenrigsproduktion af sukker? Altså, er der... Ja, rigtig meget. Vi producerer også rigtig meget rom, så det er jo lidt... Det er rigtigt, at man er dansk rom. Ja, det er noget så kendt for. Så. Det bruger du ikke i ceviche? Nej, det kunne man godt. Man kunne godt drikke det lige ved siden af, hvis det er. Men ja, rom kunne man godt. Kunne sagt det for noget hvide rom, vil jeg bruge. Carlos, Helena spørger igen, hvilken udskæring var kødet? Det her er tyrkam. Som helt almindeligt tyrkam, for det har så meget fedme. Når det braserer, så bliver det møre, men har alligevel noget bid i det. Så gerne noget med fedt i det. Altså, skal vi ikke gå den vej her, men jeg må sige, jeg er 100% sikker på, at den her leche de tigre, ja. Kunne man godt sagt en anden dag sammen med olivenolie. Ja. Bruge som dressing til den her salat. Ja. Altså det ville være sindssygt godt. Man kunne sagtens også med nogle lidt tyndskåret og hård, hvad hedder det, torsk i det, som en torsksalat. Ja, så er det jo faktisk en nærmest en ceviche, ja, hvor der bare flere grøntsager, ja, med. Ja, præcis. Men faktisk selv som en grøntsagsret, tror jeg, ja, det slår mig, at den her, ja, kunne... Men ja, der har jo eddikens kvaliteter. Vi kan også prøve det. Jeg tænker, nu har du taget de andre ting med, jo, så du har taget chili. Er det en stærk chili, Ole? Ja, det kan du. Prøv lige at smage det. Hvis du sveder, så er det... Den er okay. Den er ancho, ikke så stærk. Nej, den er som jeg... Er det egentlig okay, hva'? Ja. Hvis man får noget fra bund, så får man... Men vil du så bruge kun den olie i dressingen? Hvad vil du blande med noget andet, ja, olie? Lidt mere end andet olie, ellers skal det blive for meget, fordi, ja, kødet i sig selv har også noget chili, okay, i det. Så. Augusta? Augusta? Skal vi lige tjekke kødet? Carlos spørger, hvad der var i marinaden. Så vi kan lige gå igennem marinaden. Så det... Jeg brugte mørkøl. Jeg blev ret glad, så i Venezuela har man ikke så meget mørkøl, men jeg blev ret glad med den danske mørkøl. Så jeg brugte noget mørkøl, porre, friske lavbeblad. Man kan bruge tørre også, men det er jo bedre, når det er frisk. Grøn peber, hvidløg, løg, rødvin og lidt af den her chili. Og man kan bruge en anden chili også. Det var for lidt kant i det. Perfekt. Jeg griller lige noget ramsløg, bare lige for at få lidt af det der power ud. Lad os se, hvordan kød. Hvis det ikke på en grill, altså derhjemme, så bare en pande med en lille smule olie, og så
virkelig varm, så kan, når man lægger kød, så får man det der overflade med karamel, hvor det hurtigere. Med grill bare får en anden smag i dag. Bramsløg i grillet er altid sjovt. Især nu, der er rigtig meget derude. Yes. Skal hvis der er noget lidt. Var det godt derovre? Ja. Det er godt. Jeg har simpelthen taget, nu prøver jeg. Jeg tager kirsebæret i det. Så nice. Jeg har taget lidt af din chiliolie. Nice. Jeg har taget lidt olivenolie. Og så har jeg taget lidt salt. Det er bunker allerede. Få det på din kamp. Få det på hånden. Ja. Det er god. Det er god med det der kirsebær. Kommer til at bare smage godt til den. Du tog faktisk en af dine gule chilipyrette også. Nå, nice. Så jeg stiller bare. Jeg starter lige at lægge noget på tallerkenen her. Så hvor længe har du fået sovsen der? Hvor længe skal det have i sovsen? Altså, den her har fået 3 timer. I sovsen? Ja, i sovsen. Og hvor længe havde du fået på grillen? Altså, på grill, indtil du får det der mørk karamel. Det står stadigvæk på grillen den anden. Jeg tror, at når vi er færdige med anret, kan vi lige vise, hvilken niveau af karamel skal have, inden det går ind i marinade. Er der varme nok på derovre? Ja, det er det. Sådan. Lidt sovs. Sådan. Kan jeg bruge det sidste koriander her? Ja, det tager du bare. Jeg vil lige tage det skvatterkål også her, bare. Står her og sviller til mig, Carlos. Nice. Har I skvatterkål i Venezuela? Nej. Jeg kan ikke huske det. Vi har meget. Vi har en rigtig god vandkasse der, hvor jeg kommer. Op i bjergeområdet. Vi har alle mulige forskellige karseformer. Så igen, det her bare. Vi kalder det bare som en kompot. Det er jo mosset cassava med stykker bagte jordskokker i det. Fordi jeg som har skvallerkål i haven, ikke, så nice. Er det bare super. Gå fedt. Efter, hellere tage blade, der den her farve, lidt mere glansfyldte. Det er, når skvallerkålen er ung, så har den inden har foldet sig helt ud, så er de mere saftspændte bladene, nice. og har en mere delikat aroma. De bliver lidt mere, en lille smule mere træagtige, når de kommer herover. Okay. Spidt om den en gang, Carter, ikke? Fedt. Skal jeg lidt ekstra sauce her. Det har så meget dyb smagen, så når du tænker, hvis man laver derhjemme, så kan man altid smage til med ekstra eddike eller citronsaft efter kødet er braseret. Her på med grillen, det lukker lidt brandkarter, nu er jeg træt over. Nu sker der snart, som det skal. Er det okay? Ja. Jeg starter på det der karamelfarve i det. Og igen, når man laver det derhjemme, det kan næsten ikke få for meget. Så det skal være som dækket i karamel, inden den går ind i marinaden. Det var godt. Jeg tror, det var simpelthen sukkeret ned under, jeg kunne lugte. Det ser jo fint ud. Ja. Det var det brændte sukker, jeg kunne lugte. Det brændte, ja. Hvis I lige ser salaten her, det er jo ikke. Det er jo ikke noget videnskabeligt projekt. Rå pære, rå spidskål, finhakket cashewnødder. Man kan også bruge alle mulige andre slags nødder, men nu var vi jo i the world of cashewnuts. Finhakket krydderurt, jeg har taget koriander, og så har jeg taget skvatterkål. Og en dressing på kirsebæreddike, olivenolie, lidt chiliolie, salt og en anelse sukker.
Og nu hvor jeg havde den her guddommelige gule chilipuré ved hånden, så røg den en smule ned af den dressing her. Den bliver jeg glad for, ja. Fedt. Super. Skal du have den on the side? Ja, ja. Ja, selvfølgelig. Her så man får noget frisk altid, for det. Nice. Dufter godt, det. Hvis man skal holde det helt syret med igen, skal man lave det der pico de gallo, som bare hakket tomater, rødløg, jalapeño i det. Men jeg synes, det er meget nice med noget koldt igen, og frisk vand i. Ser godt ud. Tak, Carlos. Vil du smage på det? Ja. Mmm. Og der er en lækker sovs. Det er som derhjemme i Venezuela. Der er så meget godt sammen, det der jordskokker med yucca. Kæft, det smager godt. Det er dejligt med noget frisk til det. Mmm, det er så godt. Jamen, klar. Fedt. Du kan blive i munden, ikke? Det er sjovt. Tak fordi du kiggede forbi. Nå, men lavede, altid sjovt. Super, super dejlig mad. Sammen. Jeg er sikker på, at vi ses igen. Enten i en livestream eller ude i det virkelige liv. Ja, det kan jeg jo lide. Tusind tak. Tak fordi I kiggede med. Tak.